Anette Jespersen og Miriam Lægaard Jacobsen er glade amatørløbere på banen til 90 minutters fodbold rundt om i landet, er personen, der blæser i fløjten, ofte mere end 50 år gammel. At se en ung med de gule og røde kort i hånden, er i dag et sjældent syn. De unge er nemlig svære at få til at blive fodbolddommere, og det begynder at blive kritisk for branchen, fortæller Allan Falsch, der er ansvarlig for rekruttering af dommere i DBU i Jylland. Vi vil gerne uddanne 400 nye dommere om året på landsplan, men i år når vi slet ikke det tal. Vi får måske uddannet omkring 300. Og hvis det fortsætter den vej, bliver det kritisk inden for bare 2 år, siger han. Til sammenligning blev der sidste år uddannet 372 dommere i Danmark. Læs også, Varbehar. Sådan fungerer FIFAs nye videoovervågning til VM. Et af de steder, hvor de mærker manglen, er hos Vejle Fodbolddommerklub. Vi har kampe, som tidligere blev dømt af en dommer, som nu er nødt til at blive dømt af trænere og frivillige, simpelthen fordi der ikke er dommere nok. Og på meget kort sigt bliver det flere og flere kampe, hvor det kommer til at ske, siger formand Anders Christensen. 18-årige Christian Slæbo Petersen har været dommer i 3 år. Han kan specielt godt lide det store ansvar, man har på banen. Grunden til, at de unge bliver væk fra dommergerningen, finder man ifølge DBU's Allan Falsch på grund af fordomme og stereotypler om, at man til hver kamp bliver kaldt lortedommer og får kritik. Men sådan er det heldigvis ikke kun, fortæller den bare 18-årige fodbolddommer Christian Slæbo Petersen fra Vejle. Der er jo en masse brok, man skal tage imod, og en masse tilråb, som kan være svært at acceptere. Men alt i alt oplever jeg altså mere ros end ris, når jeg er dommer. Brok motiverer mig, at Christian Slæbo Petersen blev allerede uddannet dommer, da han var 15 år. Og det startede faktisk som en måde at få lidt ekstra lommepenge i stedet for at gå med aviser. Nu er det dog andet end bare honoraret, der motiverer ham. Det er et kolossalt ansvar, at man får dømt det, man skal dømme, og at kampen forløber, som den skal. Og det er mig alene, der har ansvaret for 22 spillere, trænere og udskiftere. Den fornemmelse kan jeg rigtig godt lide, siger han. Og faktisk kan de negative tilråb og kritikken også vendes til en del af den gode oplevelse. Jeg har det som om, det motiverer mig, jo mere de brokker sig. Det skaber adrenalin, når der er pres på. Læs også, landskamp i arbejdstiden. Det kan skabe noget lim mellem kolleger hos DBU, mærker de også, at det er nødvendigt at fortælle om de positive sider af jobbet som fodbolddommer, når de skal rekruttere de unge. Vi må jo forklare dem, at billedet, de har af at være fodbolddommer, ikke matcher den virkelighed, vi ser. Og vi vil gerne fortælle dem, at man får en masse kompetencer af det, at arbejde med mennesker, at holde hovedet koldt og at tage ansvar. Christian Slæbo Petersen ville da heller ikke være bleg for at anbefale sine venner og bekendte at blive fodbolddommere. Man kan virkelig bruge det til noget i livet, for man lærer at være i pressede situationer og at være ansvarlig. Man får også rørt sig og får noget frisk luft, og ikke mindst ser man en masse fodbold.